Hej skat. Hvad så? Hej skat. Hvor er du henne? Jamen, jeg er lige kommet hjem. Hvor er du henne? Jamen altså, som det ser ud lige nu, så altså, er jeg stadig på arbejdet. Jeg tror, de kommer til at trække lidt ud. Nå, okay. Så jeg tænkte, om du ikke ville kunne hente Hugo i børnehaven, og så kunne ham til hans klavertime. Jo, men altså, du har jo bilen. Jamen, ikke bare til bussen. Jo, altså, det kan vi vel godt, men vi skal jo bare ikke komme for sent nu, når det er første gang. Nej, men det gør I vel heller ikke, hvis I smutter nu. Det var bare fordi, mester han sagde lige, at... Ja, jeg gør det. Okay, super, jamen vi ses bare. Ja, hej. Hvad så, skat? Er du spændt? Ja, jeg er også lidt bange. Bange? Men hvorfor er du bange? Jeg tror, at læreren er sur dum. Sur og dum? Ja, det tror jeg altså ikke, han er. Men skal vi ikke bare gå op og se, hvordan det går? Hej så. Hej med jer. Velkommen til. Du må være Hugo. Ja. Var det rart at møde dig? Hugo har i hvert fald glædet sig rigtig meget til at møde dig. Ej, ved du hvad? Jeg har også glædet mig rigtig, rigtig meget til at møde dig, Hugo. Velkommen til. Tak. Hej. Hej. Adam. Var det svært at finde? Nej, lige. Malu, det var ikke så slemt. Fedt. Jamen skal vi så ikke bare komme i gang med at spille noget klaver, var Hugo? Ja. Så skal du bare komme lige herover. Sidde på den grønne stol. Kan du se, så spiller vi her. Rigtig godt. Yes. Er du bare god? Okay, så tager vi dem helt fra bunden af. Sådan. Er du klar? Ja, herfra. Yes, og så den her vej. Rigtig godt, rigtig godt. Godnat, skat. Tak fordi du tog Hugo med til klaver i dag. Ja, så gider jeg ikke noget af det. Det er okay, skat. Vi hyggede os egentlig meget godt. Godnat. Godnat. Malu? Gud. Hej. Hej, Adam. Ej, hvor sjovt lige at møde dig her. Ja, Hvad så? Hvad laver du her? jamen jeg er jo bare på vej hjem. Jeg bor lige herovre på den anden side af Fakta. Ja. Nå, ej, hvor sjovt. Jo, men ja, det vil jeg da gerne. Det er meget spændende. Ja, man skal jo
være over 18, så jeg Ja. kan nok ikke få Hugo med til den her. Nej. Men du kan måske få ham passet. Ja, jo. Ja, så kunne vi eventuelt mødes til en drink et eller andet sted. Mm. Men hvor skulle du egentlig hen? Jo, men jeg skulle lige vælge nogle blomster. Nå. Ja. Dejligt. Hej skat. Hej. Fik sgu tidlig fridag. Nå, ja, okay. Hey skat, hvor er mælken henne? Jamen, jeg har glemt at købe mælk. Hvorfor er det egentlig altid mig, der skal købe mælk? Du har jo bare lige været nede og handle. Ja, men altså, det var da dejligt, at jeg fik tid i fri. Hvorfor kunne du ikke have købt mælk? Du plejer bare at gøre det. Hvorfor er det altid mig, der har ansvar for det her hjem? Du har kraftedeme også et ansvar. Jeg synes slet ikke, du tager min uddannelse seriøst. Jeg er så pissetræt af at altid skulle gøre det hele i det her hus. Jeg render og ordner det hele, mens du er på arbejde, og passer også Hugo. Hallo, jeg knokler røven ud af bukserne for at holde sammen på den her familie. Og så står jeg op fucking tidligt for at køre Hugo i børnehave, så du kan møde til direktørtid på din fine universitetsuddannelse. Så er det ikke for meget for langt, at man kan få en liter mælk. Hvor skal du hen? Jeg skal hen og hente den fucking mælk. Okay. Hyg dig. No.